Hvad så der, Gaming Amnesia, Rasmus her. Velkommen tilbage til mere Batman Arkham Knight, hvor vi skal endelig i gang med nogle af DLC'erne. Det tog da også sin tid, men det er også på grund af noget med den lange pause, der tog, men i hvert fald. I afsluttende afsnit, eller næsten semifinal afslutning af Batman Arkham Knight hovedhistorien, der spurgte jeg jo jer, hvilken i DLC I helst ville have, jeg skulle spille først. Og der lavede jeg jo sådan en straw poll, så I kunne stemme derinde. Og der var det jo simpelthen denne her. A Matter of Family, et familieforetagende, liggende eller sådan noget af den stil, som I synes, I skulle tage først med Batgirl her. Og den synes jeg da så, at vi skal starte med jo, fordi det er jo den, der fik flest stemmer jo. Men jeg overvejer faktisk lidt, om vi måske skulle tage de nye DLC'er, jeg kan lige vise jer dem her, fordi der er kommet to nye DLC'er her i november. Ja, yep, Catwoman's Revenge og Flip of a Coin her. Dem overvejer jeg faktisk at tage først, fordi de er jo mere aktuelle og den slags, men så tænkte jeg i sidste ende, det ville ikke rigtig gøre nogen forskel, synes jeg i hvert fald ikke. Men det var dumt af mig ikke at tage dem med i storebogen, jo, fordi de er udkommet nu jo, hvor jeg skal til at optage første DLC, men det er da ikke noget at gøre ved nu desværre. Jeg synes i hvert fald bare, at vi skal starte med Batgirl her, for siden det var den, der fik flest stemmer og den slags. Og hvis I synes, jeg ser lidt mere underlig ud, end jeg plejer at gøre, så er det faktisk fordi, at jeg står op lige nu. Jeg har fået et hæve-sænke-skrivebord, fordi jeg har nogle problemer med min ryg. Så jeg regner med at stå op, mens jeg optager det her, så det skal nok blive vældig spændende, hvis I så synes, jeg ser lidt underlig ud af den slags. Plus er, at jeg stadig er lidt syg, så det er derfor, jeg har halvt klæde på. Men ja, det må vi jo lære at leve med. Hvis ikke I kan leve med det, så må I jo klikke ud af, videoen jo. Men lad os komme i gang i hvert fald. Jeg har hørt ud fra nogle af anmeldelserne, at de her DLC'er her, de var alt for korte. Sådan kun noget med 10 minutter, var der nogen, der jokede med den slags. Men vi skal jo se. Det koster mig i hvert fald et lille beløb, det her, så jeg er da spændt på at se, hvad det går ud på. Vi skal jo styre Batgirl. Det skal jo nok være meget spændende. Dan, hej! Hej med dig! Det ser stadig vældig godt ud. Vi er ved en forlystelsespark. Det her foregår i øvrigt lang tid før Batman spiller den slags. Jeg tiger stille nu. Joker, where'd he get his name? I don't know. Same place Batman got his? Where you going? Thought I heard something. Where'd Batman get his name? I don't know. Same place Batman got his? Ups. What was that? Hey, where's Boogie? Wow. Hun er satme hurtig, hun er. Hold da helt op. Tim, where are you? Got your call. What's this about? Joker's got my father. Maybe we should call Batman. He'd be able to... No, Joker specifically said he'd kill him if Batman showed up. If anything happened to him, I don't know what I'd do. Don't worry, Barb. You got this. It's gonna be all right. How can you be so sure? Surprise! Well, for one, Robin's a good luck. Uh-oh. Så skal du uddeles en tæsk. Scotty. Jeg må sætte det at sige, at Harley Quinn er der også. Okay. Jeg kan godt lide Catwoman's udseende, altså det passer meget godt til min kasket egentlig. Meget bedre end selv Batman han gjorde. Sådan det der gule og sorte, det passer perfekt til min kasket egentlig. Jeg kan også godt lide hendes udseende sådan generelt, altså jeg elsker brunetter og rødhår. Jeg ved ikke, om hun er brunette eller rødhår, men det ser begge to godt ud. Men nå, vi er vist ved at være tæt på at være færdige her. Det undrer mig egentlig over, fordi det stadigvæk er... Dick, som er... Robin her, siden det foregik meget, for længe, meget længe siden det her jo.
There's a terminal by the door. What are you waiting for? Damn. I'll leave the hacking to the computer damn. With. Damn! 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 Se lige de der armdimser, hun har. Hvor satan, de lækre. Ej, jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener. Nå, hvad skulle jeg vælge? Jeg kan vældig godt lide det gule design her. Det ser pisse fedt ud. Sådan helt gyldent. Det er fantastisk. Remote hacking device, nej allerede. Hallo? Åh, der. Tænk, jeg bruger den helt heroverfra. Child. Childhood. Kom så. Childhood. There. Hey, kiddies. Great work. I know I may seem tough and overbearing at times, but I'm really doing this for the benefit of the family. Think of me as Papa Bird, lovingly pushing you from the nest. You need to spread your wings and fly. Let's do this. After you. Hvornår byggede Jokeren alt det her? This place never opened, did it? Never got a permit. An oil baron built it for his 5-year-old daughter. When she died, he disappeared and the project fell apart. Der ville gå galt, det der. Now the Joker's turned it into his personal playpen. Hvorfor bliver man gået tilbage? Jeg beder dig om at gå derhen. Kom så. Batgirl, tag dig sammen. Whee! Sådan der. Og Robin er langt foran mig nu. Hey. Der var det. Watch it, Batgirl. Sniper. Sin sniper. I'll take care of it. Hold on, Robin. I've got this. Det er en sniper. Okay. How'd you get so good with computers? Books. Whoa. Books. I've heard of them. Tim. Yeah? Not now. Det skal være min replik fremover. Bøger, dem har jeg hørt om. Ej, jeg læser faktisk bøger så meget få gange, når jeg egentlig har tid til det. En sniper mere. You've got a hostage. I see him. Wait here, I'll take care of this. Easy, cowboy. Let's work together. I'll distract the sniper, then we'll take down the henchman. Sounds like a plan. Hvordan har de ikke set mig endnu i øvrigt? On your signal. Okay. Det er ikke så meget information man får, man skal gøre. That was easy. Det var det faktisk. Det skulle jeg lige så sige. Focus, Robin. Always. See, it used to be simple. I blow things up. He shows up. Start all over again. Se den hat der, fucking fed. We didn't see him coming. I don't know what he's planning, but Gordon, he's in trouble. He'll be okay. I'll make sure of that. Now there's you two knuckleheads spoiling my game. My game. Not. Nej, det er mit spil. Jeg har købt det. Hvad sker der? Robin, RPG. I see it. I'm fine, just a few scratches. How's the hostage? A little shaken up, but he's okay. He says the Joker ambushed them at GCPD. He's got other hostages. Great. Where are you? In the park. I'll wait for you here. No. I'll find high ground to scan for more hostages. You see if you can locate the Joker. Der er en derop. Eller nej, det er vist. En hostel. Ja. Jeg skal lige lære at styre det her igen. Det er altså selv noget tid siden, jeg har spillet. Lad os prøve at gå herop. Hvor er Batgirl overhovedet, da det var, at Batman han havde travlt i mod Arkham Knight og sådan noget. Ah man, Batgirl! Nu igen! Jeg vil prøve at gøre det lidt mere diskret det der, men det virkede ikke lige så godt. Sådan der.
hvor skal jeg overhovedet tage den hen? Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver lige nu. Hallo? Herhen. Nå, den startede her i midten. Jeg kan ikke tage den helt over til højre, så det må være helt over til venstre, den skal. Tror jeg, ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med den her. Instructions are kind of unclear. Ja. Jeg ved, om det bare var det. Sådan her. Lad os se, om hun har nogle muller her. Nå, okay, det var ikke... Jeg troede, hun skulle til at sparke den ind, og den faktisk ikke var. Let's see what we can do here. I'll call them up. You go down. Just saying. I doubt them do good as a coming this way. Seems like a waste of time. You're getting paid, aren't you? Well. Og så, hvad skal det til for? Hvad skete der? Nå, lad os bare give dem nogle tæsk. Det er det, vi bedste her, jo. Det er en meget sjov måde, hun slår på den her måde her. Noget i den stil her, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Nå, det skal jeg ikke stille spørgsmålstegn ved. Nå, hvor skal vi så hen? Nu har vi jo banket et andet smule. Der var noget der. Der kan stå Rasmus der. Der er plads i 6 bogstaver. Kode var garanteret Rasmus. Nå, okay, jeg er ikke helt færdig herovre. Der var wealth. Jeg ville hellere have, at det skulle stå Rasmus. Nå. Hallo? Hallo? Der er ikke så meget her. Barb? Ja? Barb? Never mind. Don't do that. It can wait. You sure? Yeah, it's nothing. It can wait. Watch yourself out there. Er jeg virkelig så langsom? Er Batgirl Barbara? Jeg føler mig stum lige nu. Er det virkelig... Selvfølgelig. Jeg føler mig så dum lige nu. Det kunne jeg sgu da godt huske noget om, at det var Barbara, der var bad girl, men... Ja, okay. Fint nok. Bad claw. Nu skal jeg have dig hen. Du skal være der. Men hvor er Barbara der slås henne? Nå ja, det giver også mening. De sagde jo, at det var Gordon, der var fanget jo. Og det var hendes far. Lots of guns here. I need to find a less direct approach. The Joker don't care about that annoying witch. Nå, det var da meget nemt. Hallo? You need to find the commissioner. Who knows what Joker's doing to him? Blødt. Det der. Nej, jeg skal... hallo? Jeg vil ned! Jeg skal op ad stigen. Nå... Det er så her. Okay, vi skal op her. Kom så. Op til dasse! Skal vi så endnu mere op? Wow! Joker kan godt lide at være høje steder. Han kan godt lide at være høje. Nå... stige. Her er jo Stige, det lille lum. Batgirl, I may have something here. I'm picking up traces of charcoal and potassium nitrate. Explosives? That's my guess. Great. Let me know what turns up. Let's hope nothing. Ja, okay. Explosiv. Robin, I'm in position to scan the park. Let's see if we can find them. Party. I see you more as a bat lady than a bat girl. It's the way you carry yourself. I think some people are just born annoying. I don't know. That lady. Good work. Yeah, 200 years ago. I concur, my lady. Do you? I do. Oho. Der er noget lige der. Hvis jeg lader her. Nej. Der. Nej, jeg skulle holde den. Jeg skulle holde den!
No. Der. Nej. Nej. Der. Utroligt, hun skulle bruge den her for at se det hele. Og så høre efter det. Nå. Her. Haps. Fik der. Nå. Det er gidslerne, det her så. Ah, det var smart. Robin, I've located the hostages, but I might be missing a few. I'm still following the trail. Good. I'll free them. You let me know what turns up. And be careful out there.